Mit navn er Brent Christensen. Jeg er 6. generation her på stedet. Og jeg har 4 børn, så der er i hvert fald mulighed for, at der også kunne blive en 7. Vores hovedprodukt, det er vores hopballekyllinger. Det kommer så af, at jeg overtog gården her fra min mor i 82 og etablerede en stor konventionel slagtekyllingeproduktion. I 2002 der fik jeg den idé at prøve at se, om jeg ikke skulle lave en anderledes kylling. En kylling, hvor der var mere smag i, og en kylling, hvor der var meget dyrevelfærd. Og en kylling, som vi kunne stå 100% bag. Allerede efter første år, så kunne jeg godt se, hvad det var, jeg skulle fremadrettet. Og det blev så et satsning på udelukkende på hopballekyllingen. Det er en kylling, der er væsentligt mere bid i. Det er fordi, der er struktur i kødet, og der er væsentligt mere smag i den. Vi har 5 kyllinger på kvadratmeter. Det er måske svært at forstå, hvad det er. Men så er de i perspektiv til den konventionelle produktion, hvor der går 20-22 kyllinger, så er der væsentligt mere plads, kyllinger kan røre sig på. Jamen, det er en god følelse. Det er en rigtig god følelse, fordi at, når jeg kommer og står glad, smilende op hver morgen og går op og kigger til mine kyllinger, jamen, og når jeg kommer ind og ser dem, og de har det godt, jamen, det giver jo et ekstra boost til dagen. Det giver en tilfredsstillelse i dagligdagen.